Der er godt nok varmt i dag på Peter Bangs vej. Jamen ja, det er jo fordi, der er metode 1 eksamen. Nå. Jamen, alle komme. Ja, nej, der mangler lige en enkelt. En Thor. Thor hvem? Thor Møger. Thor Møger. Jeg har ikke lavet metoden, men jeg er din minister. Jeg er din minister, jeg er din minister. Har ikke lavet metoden, jeg er din minister. Jeg er din minister, jeg er din minister. Ja, jeg er din minister, G. På IFS er det syge CV-rytteri. Vi kæmper alle om det fede studiejob. Jeg har fået et, der er helt top. Og på dit pensum, alt mig du læser om. Et karrieremue, du er ikke så kom. Tredje semester og minister. Jeg snakker for hårdt med dit skatteregister. Ingen matcher min fede løn, baby. SCTS, couldn't care less. Gratis brand, det er den vildeste grøn. Reflexer, type, kaffe, internet og strøm. Har eget stempel, det giver mig så meget. Syg kantine, kylling, den er gennemstaret. Udsigt over byen, fra mit kontor. Jeg kan se hele vejen over til din mor. Jeg er din minister. Formidlingsdem er hun, nej. Jeg er din minister. Har kun taget boom. Jeg er din minister. Har ikke lært metode. Jeg er din minister. Minister indbakken fuldkommen proppet. Ingen fortalte mig, det var så hårdt på toppet. Fredagsbarn er det vildeste flop. Mr. Mojo er ikke i en top. Mit skatteswag giver ingen respekt. Troet flot, jeg havde en stil, der var perfekt. Tror mit bro tager nu råd fra en veteran. Skal den skandale sag, gør dig selv til superstar. Når lortet brænder på, tag din fame og gå. Tag på uni, når du gør, når du ikke må. Hvis bogen ikke swagger nok ved dig, min ven, så tag og tag metoden igen. Ingen politik, jeg har skrevet historie. Jeg er swagminister. Det er sådan, man laver skat, baby!